Sådan laver du en indberetning. Indberetningsplatformen ser sådan her ud. Man kan vælge, om man vil være anonym, eller man vil være fortrolig. Når man er anonym, er man ikke kontaktbar. Det vil sige, at man skal ikke anføre sine kontaktinformationer. Hvis man er fortrolig og ønsker at være fortrolig, så skal du angive dine kontaktoplysninger, og så er det kun sagsbehandleren, der kan se din identitet. Jeg vælger fortrolig. Jeg udfylder mine informationer. Nu kalder jeg mig selv Anders. Nu kan jeg skrive en indberetning. Jeg kan optage en indberetning, det vil sige, at jeg taler til indberetningsplatformen, og jeg har mulighed for at drag and drop filer til indberetningen, hvis det er noget andet, jeg hellere vil vise. Det kan være et billede, eller det kan være en fil af en slags. Og så her vælger jeg så, hvem der skal håndtere indberetningen. Lige nu, der er det Alexander, der står som behandler i den her virksomhed. Hvis jeg vælger Datatilsynet, så rører jeg over til den officielle, den nationale whistleblowermyndighed. Men lige nu, der vælger jeg Alexander i den her omgang. Alle dem, som min administrator har oprettet som sagsbehandler, vil fremgå her. Så der kan sagtens være flere interne, og der kan være flere eksterne, som man kan vælge. Og det skaber jo mere gennemsigtighed og mere sikkerhed for den, der indberetter, så man vælger den, man føler sig tryggest ved at indberette til. Jeg kan også ønske et møde med min behandler. Så kan jeg anføre, hvilke dage eller hvornår jeg har lyst til at mødes fysisk med en sagsbehandler. Nu vil jeg skrive en indberetning. Jeg har set noget tyveri i kantinen. Jeg behøver ikke møde, men jeg vil gerne fuldføre, at det er det, jeg har set. Jeg trykker submit, og så er der sket en indberetning. Nu har jeg ikke valgt at tilføje en e-mail til min indberetning, så jeg får ikke noget link på min e-mail. Det ville jeg have gjort, hvis jeg havde skrevet en e-mail. Nu får jeg til gengæld en sms, hvor jeg kan se, der er kommet en indberetning. Den er gået igennem. Det er min bekræftelse. Derfor er det vigtigt, at jeg gemmer mit link, som jeg skal bruge for at komme ind på indberetningen igen. Jeg kan se, at jeg har skrevet, at jeg har set tyveri i kantinen. Og det er det, der er ikke sket mere i første omgang. Nu har jeg foretaget en indberetning.